træ. Hvor siger du kommer fra? Jeg er fra et sæde. Skal vi tale dansk? Skal du have mig noget mere? Skal du have mig noget mere? Ja, nå, jeg ved godt, at der er rigtig mange, der er syge over i dag, men jeg tænker om, at 51, de går i gang med fællesrengøring, de andre går på værelserne, og så skal jeg nok hjælpe med resten. Så jeg har ikke rigtig nogen beskeder i dag, det står bare en rengøring. Jeg har sådan spillet en hel del over, at jeg kunne tænke, og det er fucking fedt. Jeg elsker bare at spille en fucking sejr. Jeg er virkelig sådan godt i det her på en måde. Kan I ikke stoppe med det der? Jeg skal også være til de andre. Ja, hvordan går det? Hold da op. Vent. Fortæller vi gyserhistorier? Gyserhistorier? Jeg kan en god en. Sæt jer ned. Tag en skumfidus, hvis der er flere. Ja. Nå. Hvor kom jeg fra? En gang for længe siden, før I blev født, så var den del af skolen, som hedder gården, en rigtig bondegård, hvor der boede en familie. Og familien havde en lille pige, og hun havde lige fået en bold. En rigtig fin bold, som hun elskede at lege med. Det var en rød bold. Og det var faktisk hendes yndlingsting. Jamen, det lyder som en virkelig dårlig gyserhistorie. Altså, hvad er det, du fortæller? Nej, vent. Du kommer til at forstå. En dag, så var den her familie, som altså ikke var en fattig familie, det var gode, solide bønder her på egnen. De kunne godt lide at holde selskaber og invitere de andre bønder over for at snakke og måske også få en lille snaps. Og en dag havde de inviteret sognefoden, og så kunne pigen ikke være derinde, fordi børn skal jo ses, men ikke høres. Så hun blev sendt ud og lege ude med sin bold, og hun legede med sin bold, og hun havde det så sjovt. Og så i et øjeblik, så sprang bolden fra hende, og så kom hun løbende hen forbi laden, og lige i det hun kom, så kom Kalen kørende på sin traktor, og pigen løb lige ind under hjulene på traktoren og blev kvæst. Ja. Men nåede hun så at få sin bold? Nej, og den dag i dag, der leder hun stadigvæk efter bolden, og det er derfor, at nogen siger, at hun spørger inde på gården, og man kan faktisk høre, at hun går og leger med bolden derinde. Og måske en dag, så leder hun også nogle gange bare efter nogen og lege med derinde. Meget skræmmende. Ja. Nå, vent. Nå. Så må I gå. Nu ringer vagttelefonen. Ja, det var det godt nok mega spooky, den historie, var. Virkelig bange. Ja, det er sgu mega bra. Ja, han siger det bare for at skræmme os. Altså. Men jeg ved nu ikke, altså, der har jo lagt en gård der en gang. Så måske er det rigtigt nok. Ja, det tror jeg altså ikke. Bro, det var en dollar af hans historie. Bro, det er virkelig ikke særlig rigtigt. Det er helt vildt. Altså, han siger den historie hver år, bare for at prøve at skræmme os. Ja, det kan sgu være. Så det er en dollar stor historie på resten. Jeg tror i hvert fald, jeg går i bad. Jeg gider ikke lukke røg resten af dagen. Jeg vil gerne have det.
Nej. Den der, hvor der er sådan noget vand og sådan nogle kalypser. Han kunne bare Så der er virkelig god udsigt her. Ja, det tror jeg faktisk. Ups, mand. Sådan. Hvor du kan se. Ikke igen. Er det forkert af mig, at jeg er irriteret på Lukas over det i dag? Altså, jeg kan godt forstå det, men du tror vel ikke på, at det gør du? Det gør du? Jeg ved ikke, altså der har jo lagt en gård der engang, så sådan... Jeg tror, at det kunne være ægte. Skal jeg bevise, det er falsk? Ja, gør det. Jeg går ud og henter de andre. Hvis I bare lige sætter jer i en cirkel. Uha. Scary. Hvad fuck er det? Hvad laver du? Hvorfor finder du stearinlys Narkoman. frem? Narkoman. Den er creepy. Har du Jeg spejder? sidder, der skal Har du spejder? noget. De her spejder, det er lidt mærkelige nogle gange. Især de blå. Så er de blå. De blå er ikke mærkelige. De blå er relativt mærkelige. Altså, der er en grund til, at de er blevet spejdere. Er ikke også de der grønne nogen? Jo, dem snakker man ikke rigtig om. Er det ikke de der fake nogen? Nej. Jeg tror ikke, Hvad skal vi gøre? jeg tror, det eksisterer lige så meget, som de blå gør. Efter det bliver til. Magne, din fod bliver brændt. Åh nej. Det synes jeg er lidt tæt på det der. Det virker personligt. Det er det også. Det er det. Altså, jeg ved ikke, hvordan det har skulle bevise, at hun ikke findes. Bare vent og se, det virker. Det er lidt varmt. Hvad er det, vi skal lave egentlig? Vi skal brænde vores hænder. Vi skal se, om pigen på bolden faktisk findes. Nå ja! Det er ikke noget, skulle du noget. Så er det. Okay. Prøv at løbe pentagram. Det er sådan noget waka waka shit, det her, altså. Salt og alt muligt. Scooby-Doo. Ja, det kan jeg ikke. Holder vi i hænder? Jeg ved altså ikke, hvordan du vil bevise, at hun ikke findes. Vi hedkalder pigen med bolden. Vi hedkalder pigen med bolden. Vi hedkalder pigen med bolden. Det var ikke det her. Se, det er falsk. Oh hell no. What the fuck? Fuck dig! Oh hell no. Fuck dig dog. Hvad fuck var det? Ej, okay, folkens ro på, bro. Det var sikkert bare vinden. Altså, sådan er overreageret. Ja, det var bare vind. Ej, helt ærligt, jeg er sikker på, det var hende. Okay, nu må jeg virkelig så være så paranoid. Bro, hvor gammel er den der tøs? Der er sådan 6 år gammel. Altså, hun tænker som en gulerod. Ro på, hun kan fandme ikke dræbe jer. Altså, hvad? Jeg sover ikke derinde i nat. Altså, jeg kan lige så godt sige det, men jeg Hvor sover vil du ikke. ellers sove? På sofaen. Altså, Det det er må lige du meget. ikke. Højbjerg tager dig nadveren. Jeg spørger ham bare. Det får du ikke lov til. Det gør jeg helt sikkert. Ej, kan vi ikke godt snakke om noget andet? God weekend. Perfekt timing, Lukas. Skal du ikke lige have noget mere at brænde? Nej, det er sygt det der.
Min mor, da vi fik min mor til det. Med klatretræk. Jeg glemmer for meget, det er fucking fedt. Hvad er forskellen på 10 hvide babyer og en Ferrari? For helvede. Jeg har ikke en Ferrari i min garage. For helvede, Mathias! Er der egentlig nogen, der har set Lukas? Han gik ud for at hente brænde for ret længe siden. Jeg tror bare, han er gået tilbage til huset. Det kan godt være. Okay, tilbage på sporet. Vi hørte en blondine-joke. Kom med den. Ja. Prøv at høre, I skal til at lukke ned for det der bål, fordi om 10 minutter, så skal I være inde i husene og på værelserne. Men Janne, vi mangler stadig Lukas. Han gik sådan ud for en brænde for 2 timer siden, og så har han stadig kommet tilbage. Så tænker jeg, at I skal ud og finde ham, for som sagt, I skal være på værelserne om 10 minutter. Jeg smider også tilbage nu. Ja, det begynder virkelig koldt. Jeg tror også, jeg går tilbage. Det gør jeg også. Jeg er gået for at finde Lukas. Jeg kommer med. Nu skal vi på eventyr, Magne. Vi er på vej. Lukas. Vi er ude i den dystre skov. Ja, jeg håber så snart, vi finder ham. Kan du se ham nogle steder? Nej, hvad med dig? Nej, jeg kan ikke lige se ham. Men jeg har fundet den her røde bold her. Magne, tror du ikke bare, han går tilbage? Jo, det tror jeg. Jeg tænker også, at vi snart skal til at gå tilbage nu. Ja, det tror jeg også er en god idé. Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Fandt vi egentlig Lukas? Vi kom egentlig aldrig på værelset. Nej, det var bare en rød bold, vi fandt. Bold? Ja, der var bare sådan en rød bold, der lå over på bådhytten. Det er sikkert bare naboens. Eller måske var det pige med en rød bold, altså. Ej, det er sikkert bare Lukas for at skræmme os, ligesom vi gjorde i torsdags, da vi var ude at gå. Er der nogen, der vil med til friluftsbadet i dag? Vejret skulle vist blive ret godt. Det var faktisk gerne. Jeg er down. Altså, skal vi ikke bare alle sammen til afsted? Så ville det være trist for Lukas, at han ikke kommer med. Jo, skal vi ikke tage afsted efter weekenden med? Jo. Ja, altså hushænger og sådan noget. Tak for det. Vi ses. Lige nu, der ligger vi og drømmer i en verden, som vi holder hemmelig. For om lidt, der kommer de og tager os, så vi kan blive så fandens lykkelige. Oh Mona, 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 der er ild i din frakke. Så har vi balladen ude på staden, og det klæder dit smil. Og du boller lidt med Karsten, og du kysser lidt med Nina. Du er en ulv i menneskeklæder, jeg er et svin. Og lige nu, der ligger vi og drømmer i en verden, som vi holder hemmelig. For om lidt, der kommer de og tager os, så vi kan blive så fandens lykkelige. Oh Mona, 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 du er en regnbuehimmel. Du er en mand og en kvinde. Du er min melatonin. Og de andre, de tager ret lang tid om, at de er færdige derinde, så jeg tror bare, jeg smutter over og laver noget dansk i stedet. Okay, jeg siger det til de andre. Det var noget. Ja. Hej så. Hej. Hallo. Lisa, hvor er Jeppe henne? Han gik lige for 2 sekunder siden. Okay. Har I set Benja? Jeg mener, at vi skulle hente den derinde. Nå, okay. Jeg tænker bare, at vi skal bare vente på ham lidt. Okay, på den anden side, så kan vi ikke vente her i 1000 år. Er der ikke en, der går og hente ham? Jeg kigger efter ham.
Kan du godt det, mig? Tak. Ved du, hvad det var, han skulle hente, eller? Ja, han skulle sikkert hente sin bedrebukser eller sådan noget. Ja, okay. Eller sin trøje. Han glemmer altid at tage den på. Det var da hurtigt. Det ser ikke ud, som om der er mange. Nej. Der var altså ingen vente. Okay. Nå, skal vi så ikke bare gå? Jo, tænker jeg. Lad os gøre det. Har du været fucking træt? Det går holde pause. Piv. Der er nogle bænke derovre, hvis der er. Det er noget helt andet. Ja. Har du ikke fundet et sted at ligge der, var? Det er fucking lækkert. Ej, skal vi ikke spille stigolf? Jo, det synes jeg faktisk er en god idé. Vil du ikke gå ned til det, jeg går? Jeg overgår altså ikke. Jo, kom nu. Lad os spille Seagull. Kom så. Kom så. No balls, Jonas. No balls. Åh, shit, det er lige så derovre. Oh shit. Oh. Damn. Rubber band. We fucked up. Bente er altså ikke kommet tilbage nu. Hvad? Ja, han er ikke. Tænk på gruppen. Alle andre, det siger han ikke er der. What? Altså, først Lukas, og nu også Benja. Altså, hvad fuck er det, der sker? Ja, jeg ved det heller ikke. Men jeg synes, vi skal tage en snak med de andre i morgen. Han kommer jo nok i løbet af natten, tænker jeg. Ja, måske. Han er nok nede at træne. Han har nok sikkert glemt tid. Det kan godt være. Men godnat, Jeppe. Jeg vil sove nu. Nå, jamen, godnat, Jonas. Kamel har ingen pukler. Et rosenflor af purungbier. Det er fugls føde, når man er fisker. Det er et jagtselskab for statsministre. Det er et babystårn med lås og hængsler. Anonyme vers i åbne. Den er så grav. Godmorgen, Jeppe. Godmorgen. Hold da op maden, så langt som at komme frem. Hvad, er Benja ikke kommet endnu, eller? Han var ikke på værelset. Så er der ikke nogen, der har set ham siden i går. Jeg tror ikke, vi burde sige det til en lærer. Nej, det er den dårlige idé, hvis jeg tænker nok, det er noget med det at gøre.
Det er nok de sidste, han var sammen med, før der skete noget. Men så vi skal bare sådan ikke gøre noget, eller? Altså for en gang skyld er jeg enig med Willumsen. Vi er jo de sidste, de har snakket med. Jo, men vi har jo ikke gjort noget. De kommer til at stille spørgsmål. Ja, altså de andre elever, de har jo heller ikke gjort noget. Så de kommer nok ikke til at melde Bente, jeg savner, tænker jeg. Er der nogen, der er med i laden senere? Nej tak. Jeg har heller ikke tid. Jeg vil gerne med laden. Jeg gør det godt. Jeg er bedre det. Nå, okay, fedt. Hej, drenge. Hej, Magne. Hallo. Har I egentlig set Lukas og Benja? Jeg tror bare, det er en weekend måske, men det skulle lidt lige flytte op. Jeg har ikke set det, men Simon og Karoline kommer også snart tilbage. Ja, jeg glæder mig til at få min med tilbage i hvert fald. Tror I, Karo er hørt for Lukas? Hvad er klokken bare nu? Ja, den er vist 11.35. Ja, det er USA. Det er virkelig fucking fedt. Jeg sad lige og tegnede min første, så jeg skulle prøve at lave noget lidt derovre fra. Ja. Hey, var der andre, jeg også hørt? Jeg synes altså lidt, det er sådan jeg elsker det her bøger. Det er virkelig fucking fedt. Det er virkelig bare til det her. Ja, prøv lige. Det er virkelig stærkt det her. What? Det er fedt det her. Ja. Og jeg sagde ikke til nogle kvinder, jeg kommer selv ikke til nogle skiforbud, som er der. Det er kvalitet til meget. Det er sådan. Jeppe? Taggaard, du bliver nødt til at holde Jeppe, imens jeg løber over og hente noget hjælp. Taggaard, tag ham nu for helvede! Fuck, tager det så lang tid, mand? Har du set Magne? Han gik ud for at hente hjælp for 20 minutter siden. Han er ikke kommet tilbage nu. Hjælp til hvad? Jeppe er faldet om i laden. Skal du ikke bruge... Men hvad? Er Jeppe faldet om i laden? Er du okay? Jeppe! Hey! Jeppe! Jeppe! Hey, er du okay? Jeppe! Jeppe! Hey! Hey, vågn op! Jeppe! Jeppe! Jeppe, vågn op! Hey! Hey! Nej, Jeppe. Nej. Willumsen? Hallo? Er du der? Hallo? Ja. Hej. Er du okay? Hvor er Jeppe? Han er på hospitalet. Højst sandsynligt i en koma. Han har en meget svag puls. Shit. Fuck, jeg ondt i hovedet. Det har været lang tid siden. Hvor lang tid har jeg været væk? Klokken er 5:30. Jeg går sammen fuldt med nu. Jeg tror, jeg bliver her. Vi siger, at du er her. Okay.
er du tilbage? Er der egentlig nogen, der har hørt fra Lukas? Har du heller ikke hørt fra ham? Nej. Altså, vi har ikke set ham sådan en fredag, vi troede, han var syg. What? Ja. Okay. Hvor er Magne egentlig henne? Jeg er stadig ikke sådan, han er ikke kommet tilbage nu, eller hvad? Er det, hvad fuck sker der? Ej, altså, I kan ikke sige til mig, at det der med, at vi havde kaldt hende der pigen i torsdags ikke var en dårlig idé. Nej, come on. Der er no way, at jeg tror, at det er en eller anden lille tøs, der har gjort det der. Det er dumt at høre på, det skal jeg sige. Altså, Benja er forsvundet, og Jeppe ligger på hospitalet i koma. I alvorlig tilstand. Det er simpelthen for dumt at høre på det her. Jeg tror, jeg går mig en tur. Vi ses. Med 17 mus og et åndehul har jeg gemt mig nu i 30 år. For jeg ved, du venter udenfor. Willumsen, hvad fuck har du gang i? Oh shit. Du er nødt til at hjælpe mig. Mathias hænger over i bukken. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Kom nu! Hans puls er væk. Hvad gør vi? Vi kan ikke fortælle det til nogen. Du kan bare tro, det er os. Hvad? Tænk over det. Flere af vores venner er forsvundet. De vil bare tro, det er os, der har gjort noget. Tænk, vi kan ikke sige det til nogen. Hvad fuck gør vi så? Begrav ham i skoven. Nej. Vi kan ikke gøre andet. Tænk det. Jeg tror også, hullet det er sort nu. Og blodet drypper fra dit. Og musene på. Nu er det sket. Hvad mere vil du have, når der er intet tilbage? Kan du lige hjælpe mig, Tofik? Jo. Værsgo, Tager. Den kan du lægge på ham. Ja. Du vil ikke have penge, du vil have min forstand. Nå, fucking folk på til det. Ved også. Og musene pip. Nu er det sket. Min grav i døden er jeg allerede i.
jeg tror, jeg er færdig. Skal vi så ikke smutte nu? Ja, Så vi ikke blot Men er alle så bare sådan forsvundet her i weekenden? Ja, Lærne ved heller ikke, hvad der er sket. What? Ej, hvor mærkeligt. Det er fucking mærkeligt. Altså, Jeg det er jo bliver faktisk flere lidt, mennesker, der jeg bliver lidt bange. Men, hvad sker der? Ej, I nat, der starter vi de sidste brænde. I nat, kan vi jage det fri, det vilde